så blev sagt oppefra, jeg har det ikke så godt, jeg er syg, jeg har feber. Og siger jeg, Gud, og vil jo straks til at vende op på hælen og sige, man lægger ned igen, og vi aflyser, og vi finder en anden dag, og rigtig, rigtig god bedring. Men jeg nødt til ikke at sige noget af det, fordi så fortalte hun og sagde, jeg har en flaske champagne ude i køleskabet. Henter du ikke den og tager et par glas med herop? og så blev Stine lagt. Så bliver Stine lagt. Og der stod ganske rigtig en meget, meget dejlig flaske champagne. Så jeg tog glas og gik op, og så lå hun der i sin seng med puder i ryggen med en fin natkjole. Og så simpelthen så sød ud. Men prøv at forestille jer, at skulle ind til, altså hun var jo simpelthen dansk teaters store dame.